Hvad publikum ikke ved, er, at du hemmeligt hele tiden har haft gemt et stump stof i hånden, som du har klippet i stedet for. Jeg har ikke noget. Der kom mine penge. Der kom min fingerring. Og der kom mit ur også. Og så løb han afsted og smed de her ting, eller smed den kuvert i postkassen, men han vidste ikke, hvad han var op imod. For da han kom hjem, så var der ikke nogen ring. Der var ikke nogen penge, og der var ikke noget ur. Ingenting. Op i luften. På godt. Du kan altid finde mig. Jeg sidder nede ved det bagerste bord. Kys og kram. Per.